I'm waking up to Hej YouTube, i dag spiller vi War Thunder, og jeg er Lasse ved min side, eller så... ja, over Skype. Den lille frækker. I dag skal vi spille en lidt... kopi af World of Tanks. Nej, I kan selv se der står der War Thunder. Ja, men alligevel vi spiller World of Tanks i War Thunder. Han løber rigtig meget. I kan se det lige her. Wow, ja, I kan vælge tanks. Yeah. Ja. Mate. Andreas, hvor er du henne? Det ved jeg ikke, jeg har ikke engang spawnet endnu. Klam. Er du spawnet? Min mikro, den er lort. Eller mit headset. Ja, du er ødelagt. Hvad er Andreas, jeg kan godt lide alle her, de har næsten... Ja, Andreas, jeg kan se det. Jeg er lige bagved det. Andreas, prøv at se, næsten alle har den tank, vi har. Fuck den, han har en for hurtig. Ja, det er den, du havde før. Eller hvem kører I med teammates? Fuck, jeg har ikke ret høj FPS. Nå, fuck det. Andreas, hvor... shit. Andreas, kan du godt se, der står sådan nogle tal nede i bunden? 7, 8 og 9. Andreas. Hvad mener du? Nede i bunden, så står der sådan nogle tal, hvor der står 1. Ja, 1, 7, 8, 9, 0. Ja, du kan komme til at styre en af de fly på et tidspunkt. Ja, det var. Senere hen, så... shit. Andreas. Hvad? GG. Hvad laver du, mand? GG, Andreas. GG. Altså. Ja, man kan lige så godt smadre ting, når man er godt i gang. Andreas, jeg sidder bok og sådan der. Flyt dig, mand. Så nu er det her seriøst. Og vi skrider den vej. Farvel. Hallo Andreas, vi skal herned. Må se. Jamen, det er lidt svært at dreje, når en eller anden idiot går ind. Hvor er han henne? Jeg skal nok slå mig ihjel. Kan du ikke lige Andreas, se den her. Skyd. Jeg rammer ham seriøst. Jeg siger, at jeg skyder ham deroppe. Jeg kan ikke se ham herfra. Og så videre. Hvad seriøst? Hvordan er det, du fyrer den der hurtigt ind af? Mellemrum. Det er den, ikke også? Der er fucking hurtigt. Bremse. Jeg skal med mig. Lad os bare stå på, men du er ude i skudlinjen. Og så lad os over til de andre huse her. Kom, vi tager C. Vi har den fucking for os selv. Yeah. Wow. Pas på, der er en tank forud, I know. Yeah. Vi har den. Fuck det. Jeg er i gang med at blive repareret. Jeg er i gang med. Hold da liv, men hvad er det der for noget, du laver? Jeg prøver på rammer. Jeg bliver også slået derfra. Hvor er det nu, man bygger sig hen? Okay, man kan være bomber lige om lidt. Storm starter. Ja, det er det. Hvem kommer op at flyve? Det kan du snart se.
Der er allerede en af dem, og der er allerede en af dem, og der er allerede en bombe. Hvor spørger der så? Jamen, jeg er død. Jeg vil give mig overblikket her. Kom og hjælp mig, kom og hjælp mig, kom og hjælp mig. I'm on no way. Nå, okay. Jeg er død. Hvor er du hen? Jeg venter at spawn på dig. Jeg kommer i spawn. Wait on... Du er ikke en skid ventet i spawn, du er bare skrevet sted, man. Hey Lasse. Hvad? Ja, der er en herhen, han med nakker i. Hvad så Lasse? Efter mig. Vi skal have en, mand. Der er en. Lol, du er fly, mand. Hvorfor må jeg aldrig være fly, mand? Okay, jeg var fly sidste gang. Det er det fucking første gang, jeg er fly. Er det ikke fedt? Fuck også. Sned på, at du bliver slået ihjel, det er nice. Gå efter den tank herovre. Kan du godt se mig, Andreas? Ja, men jeg er tilbage i tanken. Døde du? Nej, man kommer bare tilbage i tanken efter lidt tid. Hvor den her tank, den glider mig meget. Ja, det er fucking fedt. Det er en drifter, det her. Løs. Hey, lad os gå glurt den her over med en krog, så er det fast. Yes, jeg slog lige ind i Andreas. I et fly? Okay. Jeg fik assist, what the fuck? Vent lidt. Man, jeg blev overbumpet. Nice. Jeg kan for godt være Ja, det gad jeg også godt. Nice, bagfra. Oh my god, du skyder dit eget teammate, man. What the? Andreas, beskyt mig. Andreas, stop nu, mand. Stop. Andreas, jeg er fly nu. Jeg kommer og hjælper dig. What the fuck, Andreas? Hvad? Skal vi se, hvad der sker for mig? Jeg er så lort til Erka. Jeg vil gerne vide, hvor lort jeg er. Jeg var lige prøvet at lave en Kawasaki på en. Så sked han efter mig, så ret. Hvad er det, du har skudt på mig, mand? Hvad er det der? Andreas, hvad er det for en? Det er bare ting, man kan sætte på. Det er bare 0. Det er fucking 0. Lad os gå så hvor er du hen? Jeg kører her. Okay, vi deler os bare op. Fuck, der er noget skud efter mig, du kan få rundt. Jeg er på vej hen mod B. Ja. Jeg er også på vej hen mod B. Jeg er seriøst heldig nu. Det er jeg ikke. Døde du lige? Jamen, der var flyet, der gik selvmord for at dræbe mig. Men jeg flyver, hallo, dem der smider bomber der. Jeg når lige at undgå at blive smadret af de bomber der. Dem, hvad det hedder, jeg vil fucking gerne prøve en DRF der altså nu. Yes. Hvad fuck er det, man skal gøre for at blive sådan en? Du skal bare vente. Nej, jeg tror som der man skal få en kæde eller få det sidst. I don't know.
Lad os få B, få B. Okay, det der lå ret ondt. Så må sgu have lidt indhold. Kan det bare lade være med at holde i vejen? Men der er slet ikke meget. Jeg ramte folk med en. Vi tager det. Vi tager det sgu den her. Yes, vi får en, der har fly nu. Nå så... En af dem begik selvmord. Backspace. Lasse, jeg bliver fundet i et bombefly. Men Lasse ved godt, hvad nederen jeg har du fået et bombefly? Ja! Ja! Nej! Ja, Lasse, jeg har fucking torpedoer. Seriøst, har du fået et bombefly? Jeg har torpedoer. Hvad vil du med torpedoer? Fuck you, fuck you. Jeg kan se, der er nogle fly efter. Lad os komme tættere hen imod mig, jeg kan hjælpe dig. Jeg er jordforstærkninger. Hvad man kan kalde det. Kom her, kom her. Fuck, man har ikke langt op i luften. Nej. Fuck noget. Oh fuck. Lol, lad os stå lige bag. Men vi skal altså have en zone. Lad os tage dem. Tag A, så tager jeg B. Vi kan ikke tage nogen af dem. Vi kan faktisk godt klare det her. Hvis teamet bare oppe så lidt. Så vi har problem. Vi har A og C. Kom, ikke tab. Vi tabte. Det var så fucking tæt på, at vi fik af. Ja. Hvis der var et par stykker, der holdt A og B, så var vi vundet. Ja. Det er rimelig nemt det her faktisk at få ting i det. Jo. Du tænkte. Lol, jeg kan snart få artilleri support. Fedt. Den tror jeg nok, jeg vil begynde at opgradere i. Jeg ser lige, at jeg har fået en ny øre. Jeg kan snart få en ny ting. Jo. Fuck, den ting der er fed. Hvilken en? Er det en PC 38? PC 38. Ja. Fra Tyskland.
Den er jeg i gang med at opgradere igen. Altså PZ38. Ja, PZ 38. Ja, det er den, du kigger på. Nej. Nå, den er altså mega god. Den er jeg i gang med at få, for den er faktisk rimelig god. PZ38TA er den, du er i gang med at få. Ja, den er faktisk mega god. Ja, den er jeg også i gang med. Okay, godt. Skal vi tage en til? 2 battles, så har jeg den. Hvis vi vinder 2. Vi ses YouTube. Det var alt for det her, som jeg så kalder World of Tanks, den for... Ja. Nej, de har stjålet det. World of Tanks War Thunder. Ja. 2 i 1. Nå, men ja. Jeg regner med, at den her video den kommer op i aften eller i morgen. Så ja. Vi ses. Hej hej.